Det, jeg selv har oplevet og set, der synes jeg, altså, I er gået meget godt i bedet med gasolin. Okay, det var godt at høre. Og så vil jeg lige høre dig her til sidst. Har I mange jobs omkring eller turnéer, I skal ud på? Jamen, de har jobs, men vi vil gerne have flere. Så hvis dem fra Skanderborg og alle de andre, Langelandsfestivalen osv., kigger med, så vil vi meget gerne kontakte os via hjemmesiden på Gasbox, så vi vil gerne have flere jobs. Det er helt sikkert. Men det er jo ikke jobs. Jobs, der kommer jo ikke af sig selv. Der skal jo arbejdes for det. Der skal knokles noget for at få penge i kassen. Kan I få det til at løbe rundt? Ja, vi får det altid til at løbe rundt, og det er jo spilleglæden, der driver værket. Det er overhovedet ikke økonomien. Hvis ikke man fik penge for det, så tror jeg bare, vi spillede for en bøsse og en sodavand. Og så gjorde vi det sgu egentlig alligevel. Men det er lysten, der driver værket, og det er det vigtigste fremfor. Jeg siger tak. Velkommen.